Jeg vil nu starte med at strikke linea 10. Vise hvordan man får startet op på den. Jeg har slået mine masker op her. Og så skal jeg til at samle det til en ring. Og det gør jeg ved simpelthen at skubbe maskerne ned i den anden ende. Jeg skubber maskerne frem på pinden, så jeg kan strikke dem. Så sørger jeg for, at maskerne ikke er snoet. Og så tager jeg fat i min garnende, altså ikke den her, men den lange. Inden jeg går i gang med at strikke første pind her, så tjekker jeg lige igen, at alle maskerne vender i samme retning. Sådan der. Jeg sidder klar med mine markører, og jeg har en markør, der adskiller sig fra de andre. Det er nemlig den, jeg kalder min begyndermarkør, som viser mig, at her er jeg nået en omgang. Så den sætter jeg på pinden til at starte med. Og så strikker jeg 3 omgange. Eller et strik, altså bare ret. Og jeg bruger metoden Magic Loop, hvor jeg altså bruger en lidt for lang rundpind. Men det er fordi, så skal jeg ikke have rundpind i alle størrelser, så kan jeg simpelthen nøjes med at have 80 cm rundpinden. Så jeg strikker egentlig bare her. Den første pind er jo altid sådan lidt bøvlet. Så skal man lige have maskerne i gang. Når jeg synes, det begynder at være svært at bevæge min pinde, så skal jeg have skubbet maskerne lidt frem her på venstre pindespids. Og så kan jeg, for at give den lidt plads, så kan jeg trække den højre helt ud, så maskerne ryger ned på wiren. Og så fortsætter jeg bare med at strikke her. Jeg har nu strikket 3 runder med glatstrik, og skal nu til at skifte pind og inddele til raglan. Når nu jeg skifter pind, så strikker jeg bare over på den anden pind, den større størrelse pind, og så tager jeg lige den her af, mens jeg lige strikker første pind, ellers så falder den af lige om lidt. Så den lægger jeg lige her. Der er min store pind her. Og jeg skulle starte med at strikke 15. Det er så et halvt bagstykke. Og så sætter jeg min første markør på. Så strikker jeg 2 mærkemasker, eller 2 raglanmasker, kan man også kalde det. Så sætter jeg markør mere på. Så strikker jeg ærmets masker.
Sætter markøren på. Strikker 2 mærkemasker, raglandmasker. Markør på. Strikker forstykkets masker. Sætter markør på. Strikker 2 mærkemasker. Markør på. Strikker det andet ærmes masker. Markør på. 2 mærkemasker. Markør på, og så den sidste halvdel af bagstykket. Så er jeg simpelthen nået rundt, og jeg har nu alle maskerne på den store pind, og nu tabte jeg den lille pind på gulvet, det gør jeg ikke så meget, den skal jeg ikke bruge mere. Lige nu i hvert fald. Så nu har jeg alle mine masker her, jeg har inddelt til ragland, og jeg skal lige huske at sætte min begyndermarkør på pinden igen, så jeg ved, hvornår jeg er nået en omgang. Nu skal vi lave forhøjning af nakken, sådan at der bliver forskel på forstykke og bagstykke. Og her hvor vi har snoren, det er jo vores bagstykke, så det kan vi altid orientere os efter. Så det vi egentlig gør, når vi laver vendinger, det er, at vi kigger op fra herned på arbejdet, så har vi 2 ærmer her, bagstykke og forstykke. Og det vi vil opnå med at lave vendinger, det er, at vi strikker herhen, vender, strikker herhen, så kører vi sådan her frem og tilbage, hvor vi bevæger os længere og længere ind på forstykket. Og det gør altså, at vi får strikket bagstykket højere end forstykket. Så skal jeg have maskerne frem på pinden, så jeg kan strikke dem. Og starte med at strikke 23 masker. Og jeg skal altså ikke lave ragland nu, det skal jeg først senere, for vi skal kun lave én ting ad gangen. Og nu laver vi vendinger. Så strikker jeg videre her. Jeg skal strikke 23. Ja, nu er sådan cirka halvvejs ind på ærmet. Det er mit ærme det her. Så vender jeg, så jeg har vrangsiden mod mig selv. Snoren sidder nu, eller garnenden sidder nu her i den første maske. Så løfter jeg den løst vrang af. Det vil sige, at jeg går ind i masken, som om jeg skulle strikke den vrang
løfter den over på højre pindespids, uden at strikke den. Og så trækker jeg snoren tilbage her, så masken ligesom deler sig i 2 ben her. Og så strikker jeg vrang tilbage. Og tingene skal være symmetriske her. Så jeg skal tilbage til begyndermarkøren. Og så skal jeg lige så langt ind på det andet ærme i den anden side, så vi opnår symmetri i tingene. Det står selvfølgelig i opskriften, hvor mange masker du skal strikke her. Så nu strikker vi vrang, indtil vi vender i den anden side. Nu er jeg ved min begyndermarkør. Og så skal jeg lige have flyttet maskerne frem på venstre pindespids, for at komme videre. Sådan der. Og jeg fortsætter, indtil jeg skal vende igen, og jeg strikker fortsat vrang. Så er jeg altså samme sted nu på ærmet, som jeg var på det andet ærme, da jeg vendte herover. Så vender jeg arbejdet igen. Nu har jeg ret siden mod mig selv. Jeg gør det på samme måde med den første maske her, som nu sidder med snoren i herover på venstre pind, og den skal herover på højre pind. Jeg går ind i den, som den skal strikkes vrang, altså herindefra, og løfter den over uden at strikke den. Så trækker jeg snoren, så masken deler sig i 2 ben. Så strikker jeg ret hele vejen over til den vendemaske, jeg lavede på ærmet i den anden side. Nu er jeg ved min begyndermarkør i nakken. Så flytter jeg lige mine masker frem på pinden her. Fortsætter jeg ret hen til den allerførste vendemaske, jeg lavede. Nu er jeg ved min vendemaske, og vi har jo ikke, markeret den. Men altså, jeg synes ikke, man er i tvivl, når man kommer til den, fordi det er en maske, der ser anderledes ud end de andre. Men altså, er man i tvivl, om man kommer til at strikke forbi den, så kan man jo lige sætte en markør i, sådan en lille sikkerhedsnål, eller den, jeg har til at sidde her. Sådan en lille sikkerhedsnål der, den kan man jo godt sætte i vendemasken. Det har jeg ikke gjort, for jeg synes, det er meget tydeligt, at den er anderledes end de andre. Men det, jeg skal nu, det er, at den skal strikkes sammen. De 2 masker, eller det er jo en maske, men de 2 ben her, de skal strikkes sammen til en maske. Så ligesom hvis du skulle strikke 2 masker ret sammen, så går vi ind fra, som om den skulle strikkes ret, igennem begge ben, og strikker den ret. Så vrikker jeg lige masken lidt på plads herover, så den lægger sig pænt. Og så strikker jeg 3 masker mere. Så skal jeg vende igen. Så er jeg på vrangsiden. Jeg løfter den første maske løst vrang af, uden at strikke den. Over, hiver i snoren, så den deler sig i 2 ben. Og vrang hele vejen over til den første vendemaske i den anden side. Altså over på det andet ærme.
Her var min begyndermarkør. Strikker videre i vrang. Og jeg kommer her til min vendemaske. Jeg strikker de 2 vrang sammen, som om de skulle strikkes vrang sammen, ind fra vrangsiden her i masken. Strikker de 2 ben vrang sammen, rækker dem lige pænt på plads, og strikker 3 masker mere. Så vender jeg arbejdet igen. Løfter første maske vrang løst af. Hiver i snoren, så masken deler sig i de 2 ben. Og strikker ret over til vendemasken i den anden side. Jeg har nu vendt 2 gange i hver side. Når vi har vendt, og vi er på retsiden, så har vi vendt i begge sider. Det kan være en fin huskeregel lige at have. Men vi skal altså vende i alt 4 gange, og vi har vendt i alt 2 gange i hver side. Så vi mangler 2 gange. Så nu strikker vi over til vendemasken i den anden side. Og vi skal hele vejen over nakkens masker her. Forbi begyndermarkøren her. Den var her. Forbi den. Videre over nakkens masker. Vi kan allerede se nu, at vores bagstykke her er blevet længere end vores forstykke. Så det er jo den effekt, vi gerne vil opnå. Vi fortsætter. Det jeg lige gør her, når jeg hiver i maskerne, det er, at jeg får givet lidt plads. Jeg bruger stadigvæk en pind, der er for langt til mit arbejde. Der er lidt der her. Sådan. Så er jeg ved vendemasken. Jeg strikker dem ret sammen. Strikker 3 masker mere. Vender. På vrangsiden. Løfter første maske vrangløst af. Hiver snoren tilbage. Og strikker vrang over til vendemasken i den anden side. Der bliver jo flere og flere masker imellem vendingerne, fordi vi bevæger os ind mod forstykket. Så der bliver flere og flere masker, der skal strikkes her imellem vendingerne. Så er jeg ved min vendemaske. Strikker den vrang sammen. Brækker lige maskerne på plads. Strammer til. Strikker 3 yderligere.
og vender igen. Nu er jeg tilbage på retsiden, så det vil sige, at jeg har vendt i begge sider, og nu har jeg vendt 3 gange hver side. Løfter masken vrang af, trækker i snoren og strikker over til vendemasken i den anden side. Og her er min vendemaske, som jeg lige strikker ret sammen. Så strikker jeg 3 masker mere. 1, 2 og 3. Her er jeg altså 1 maske inde på forstykket. Så vender jeg. Løfter første maske løst vrang af. Snoren tilbage. Og så skal jeg strikke vrang hele vejen over til den anden side. Og her var vendingen. Jeg strikker den vrang sammen. Strikker 3 masker videre. 1, 2, 3. Og nu 1 maske inde på forstykket. Her vender jeg, og jeg er tilbage på retsiden. Nu har jeg vendt 4 gange i hver side, og har opnået det, at mit nakkestykke, nakken er her, er blevet noget højere end forstykket, som er her. Og det betyder altså, at trøjen kommer til at sidde noget bedre, fordi den ikke sådan går op i halsen. Jeg laver lige min sidste vending her, og så strikker jeg til min begyndermarkør, for nu er jeg færdig med vendinger. Så jeg er nu ved begyndermarkøren. Skubber lige maskerne frem på pinden, så jeg kan strikke rundt. Vi skal i gang med at lave raglandudtagninger. Og det er tydeligt nu at se, at nakken har fået noget mere længde på end forstykket. Men vi har jo stadigvæk ikke lukket, som det hedder, de 2 sidste vendinger, vi har lavet. Så på forstykket er der nu 2 vendemasker, som vi lige skal have lukket, når vi kommer forbi dem. Og lukket, det betyder, at vi strikker dem sammen, som vi har gjort før. Og nu kommer vi jo fra retssiden, så vi skal bestrikke dem begge 2 ret sammen.
Når vi skal tage ud til Rauland, så betyder det jo egentlig, at vi skal tage ud omkring alle de her Raulander, vi har lavet. Vi har to Raulandmasker, eller mærkemasker, her, de her 4 steder. Og der skal vi ligesom tage ud på hver side af de 2 masker, sådan at der gradvist kommer flere masker på bagstykke og forstykke, og gradvist kommer flere masker på ærmerne. For vi går jo fra at have den her lille omkreds om halsen, til at skal have en noget bredere omkreds omkring maven. Så det er ligesom det hele setup'et det går ud på. Det med at tage ud til Rauland, det kan man gøre på rigtig mange forskellige måder. Den måde, jeg vil vise på her, det er med omslag, og det er fordi, så skal man noget på alle omgange. Og det gør det lidt nemmere at huske. Hvis man ikke er så erfaren i at strikke, så er det lidt nemmere at huske, at man skal noget hver gang. Så på den ene omgang, der skal man lave omslag med markørerne, og på hver anden omgang, der skal man strikke omslagene drejet ret. Det var min begyndermarkør, så nu strikker jeg hen til første markør. Ja, her er jeg ved første markør, og jeg skal lave et omslag. Og det gør jeg simpelthen ved bare at slå garnet omkring pinden, flytte min markør, strikke de 2 Raulandmasker ret, flytte min markør og lave et omslag. Det er meget vigtigt, at der altid kun er de 2 mærkemasker eller Raulandmasker imellem markørerne. Det er vigtigt, at omslaget kommer til at ligge på ydersiden, sådan at vi har omslag, 2 ret og omslag. Ellers bliver det noget rod. Så strikker vi hele vejen over til næste markør. Jeg har min markør her, så jeg laver et omslag. Flytter markøren, strikker 2 ret. Flytter markøren, tjekker, at jeg kun har 2 masker imellem mine 2 markører. Yes. Laver et omslag. Og så er jeg kommet til min vendemaske. Og den lukker jeg ved simpelthen lige at strikke de her 2 ben ret sammen. Jeg vrikker dem lige lidt på plads. Og så strikker jeg over til, nu er jeg jo på forstykket her, så jeg ved jo godt, at den sidste vendemaske, den kommer lige over på den anden side af forstykket. Så der skynder jeg mig lige over. Og her er den sidste vendemaske, og jeg strikker den ret sammen. Og så er jeg jo igen ved min markør, så jeg laver også et omslag, flytter markør, strikker 2 ret, flytter markør, tjekker at jeg kun har 2 masker mellem de 2 markører, laver et omslag, strikker videre. Så er jeg igen ved markør. Jeg laver et omslag, flytter markør, strikker 2 ret, flytter markør, tjekker at jeg kun har 2 masker imellem mine markører, omslag og ret. Nu er jeg ved begyndermarkøren. Og fordi jeg altså strikker på den her lidt lange pind, så skal jeg af og til lige skubbe lidt på maskerne. Og jeg trækker simpelthen i den højre og skubber maskerne frem på den venstre.
Nu er jeg begyndt på omgang nummer 2. Og nu strikker jeg igen hen til markøren, eller en maske før markøren, hvor der er det her omslag, jeg lavede på sidste omgang. Der, og man kan jo tydeligt se, at det ikke er en maske. Det er jo et omslag, den er jo sådan lidt mere løs end en maske. Så for at vi ikke får et kæmpe hul, så strikker vi altså omslaget drejet ret. Og det gør vi ved at strikke det ret over i bagerste maskeled. Det vil sige, at vi går herover. Vi går ind på bagsiden af arbejdet. Normalvis, når vi strikker ret, så strikker vi jo ret sådan her. Og så laver vi et kæmpe hul. Men når vi strikker drejet ret, så går vi ind herover fra og strikker den ret. Så laver vi nemlig ikke et stort hul. Flytter markøren, strikker de 2 raglanmasker, flytter markøren og strikker igen drejet ret. Så lægger de 2 omslag sig nemlig rigtig fint, og sådan gør vi hele vejen rundt ved alle omslag. Kommer vi til et omslag mere. Jeg tipper ligesom lige arbejdet, så jeg kan komme over her på bagsiden, komme ind i masken og strikke den ret. Flytter markøren, strikker 2 ret. Ind bagi, det er mit omslag, ind bagfra her, strik den ret. Drejet ret er det jo. Jeg er nu ved min begyndermarkør igen. Jeg hiver i min højre pind. Skubber maskerne frem på min venstre pind. Og så fortsætter jeg. Nu har jeg strikket de to omgange, jeg skal gentage for at lave mine raglandudtagninger. En omgang med omslag og en omgang, hvor omslagene strikkes drejet ret. Det jeg synes, der er smart ved det er, at når man nu kommer hen til sin markør, enten så støder man jo på et omslag der, og tænker, jamen jeg har et omslag, det skal strikkes drejet ret. Eller så kommer man hen til markøren, og så er der bare en almindelig maske. Og det er jo den maske, vi har strikket drejet ret på sidste omgang. Den strikker jeg jo så bare ret nu, og så laver jeg et omslag. Så hvis du kommer hen til markøren, og der ikke er et omslag, så skal du lave et omslag. Og hvis der er et omslag, så skal det strikkes drejet ret. Det er sådan forholdsvis nemt at huske. Derfor kan jeg godt lide den her måde at lave raglandudtagninger på. Nu er det sådan set bare at fortsætte med de her 2 omgange i det antal gange, det står forklaret i opskriften. Jeg viser lige en enkelt gang til, hvordan jeg gør med omslag, garnet op på pinden og strik videre. Hele tiden husk, at der kun må være 2 masker mellem markørerne og et omslag og så videre.
Jeg har nu fået strikket mine raglan-udtagninger nogle gange, og det danner det her fine hulmønster. Så selvom vi lukker vores omslag ved at strikke den drejet ret, så giver det jo stadigvæk sådan en fin detalje her, sådan en lille effekt af en række huller i raglan. Jeg vil lige vise, nu skal man jo tage ud til gentage de her udtagningsomgange. Det er antal gange, der nu står i opskriften. Men strikker man en af de største størrelser, så skal man også lave en anden form for udtagninger senere i opskriften. Og det vil jeg lige vise, fordi der skal man nemlig tage ud 2 gange hver gang. Sådan at man lige lidt hurtigt får det antal udtagninger, der skal til for at få den bredde, man ønsker på trøjen, men uden at raglan fortsætter ned og bliver enormt lang. Så der gør man simpelthen det, at man strikker hen til en maske før markøren. Her laver man det, der hedder en højere udtagning, det vil sige, at man tager længden, hedder det, snoren her fra en maske til en anden, den tager man op på pinden, og det gør man bagfra. Så vender den sådan her. Så strikker man den ret, det vil sige, at man går ind den her vej fra, og strikker masken ret. Så strikker man en ret, så laver man uden omslag, ligesom vi er vant til. Flytter markøren, strikker 2 ret, laver et omslag, strikker en ret, og strikker lænken op til venstre, altså en venstre drejet, og der tager man altså lænken op forfra, og strikker den drejet ret. Og der skal man altså ind herover i bagerste maskeled. Og det kan være lidt bøvlet, så lige at komme den vej rundt. Så der kan det nogle gange være rart lige at tage den ind her forfra, men så lige køre den rundt, og så tage den over bagved. Sådan, og strik den drejet ret. Sådan. Så har vi altså lavet 4 nye masker omkring den her raglan, i stedet for de 2, vi er vant til. Så får vi lige en lidt hurtigere maskeøgning end den kadence, vi har været vant til indtil nu. Men det står i opskriften, hvilke størrelser der skal hvad, og hvornår man skal lave de her dobbelte udtagninger. Så er det sådan set kun at sige god fornøjelse, og på et tidspunkt så er der jo lavet alle de udtagninger, der skal, og der skal man så simpelthen bare parkere ærmets masker og strikke kroppen færdig.